Dansk nøgle. Nej, jeg står bag jer. Okay, hvem fører han? Hånden med den der. Hvem fører han? Okay, Elle, Belle, mig, Vitelle. Vi trækker fod. Nej, vi trækker skruetræk. Okay, 3, 2, 1, jeg fører. Rain. Ikke løb, Anton. Gå. Ikke løb. Ikke løb. Ikke løb. Ikke løb. Ikke kommer bang. Buah! Okay, hvorfor Bag os! Stand lige bag os! Ja, det. Jeg kunne se det. Oh shit! Skal vi kigge her? Hvor er han sgu da ikke? Øj, det er lækkert. Okay, vent lige. Gå nu, ring. Goddag, Mathias. Mester. Gå. Den her var. Husk nu, vi skal finde de notes. Ja, vi prøver jo. De løber jo bare rundt og håber på, at vi finder den. Der må være et eller andet her. Ja, der er noget om på den anden side. Goddag, note. Ikke stærkt med det. Nå, Det er livet. Nej. Bum. Bom. Han er lige bag os. Jeg kan se det. Oh shit. Hvor kan du se det? Hans øjne, de skinner. Nå, gør han. Ja, det gør de. Sorry, I hadn't noticed yet. Lad være med at løbe, Anton. That ass. Ja, det er. Det er en svensk nøgle. Hvad hedder det så på engelsk? Sweden key, eller hvad? Sweden key. Sweden gay. Svensk nøgle. Jeg skal bare Smart. selvfølgelig en Sweden key til første. Hvorfor er der ikke en map? Ja, det kunne være dejligt. Okay, Sebastian, er du bag os? Nej, jeg er lige bag jer. Stop og kigge på det. Vi kom 2. Hvorfor står I stille? Jo, men det var Det vi. ved jeg Vi gør jo også. Okay, så løber vi. Herhen. Den. Ikke løb for meget. Ja, jeg ved lige. Vi kan i hvert fald lige se, om bjergene er her eller andet sted. Moonwalk. Okay, løb. Ej, ikke løb. I skal ikke løbe. Okay. Shit! Shit! Løb. Prøv, jeg kan se noget, dreng. Jeg kan se noget. Ja, jeg kan også. Det er dreng. Ja. Er der no? Nej. Jeg kan ikke løbe mere. Jeg kan heller ikke. Jo. I likes et eller andet. Okay, vi fik den. Du fik den, eller? Ja. Jeg har noten. Jeg svarer på hastighed. Hey, lad være med at løbe, drenge. Jeg løber heller ikke. Jeg kan ikke løbe. Jeg er jo ikke sprint. Jeg er jo ikke Usain Bolt. Hvad sidder dernede? Til højre, til højre, til højre, til højre. Du kan se hans øjne. Jeg kan ikke se en skid. Han stod der ved træet. Jeg kan se en der hånd. Hey, dude. Vent lige. Kør det shit. Han så sgu lige der. Ja, vent nu lige. Du kan se ham. Han står lige der. Hey, Hvor? okay, stierkonkurrence med bøsrøg. Shit. Dårlig idé. Jeg kan ikke se ham. Der er muren. Ej, hvor jeg hader den mur. Jeg kan ikke se ham. Bjergene er... Shit. Okay, jeg står. Men that ass. Jeg er stukket. Fuck ja. Fuck ja. Nej, vi er stadig samlet. Vi er stadig samlet. Er det? Shit. Giv jer bag træerne. Nej, det hjælper sgu da ikke. Skid. Giga fed idé, Nora. Giga fed idé. Så kommer han bare op, ligesom da jeg stod stille, mand. Bare kør beauty. Hey, tree, I like when you're Jeg stiller mig inde i et træ. Hvor fanden er I henne? Ja, inde i træet. Jeg Så Anton, kom nu. Lad os komme Prøv at videre. se, jeg er ude af træet nu. Anton, lad os er komme videre. meget vild, dreng. Jeg kan gå ind i træet. Det kan man faktisk. Der er nogle træer, man kan gå ind i. Prøv at gå ind i træet. Ej, nu er jeg helt alene. Fuck ja. Så man kan ikke se. Okay. I'm hard and better. Kom nu, Anton. Vi skal videre. Shit, han er efter mig. Han er efter mig. Anton. Jeg er alene. Han er efter mig. Okay, Nora. Det er ham, der er efter... han er efter Sebastian Lilleord. Vent lige på mig. Vi skal finde de notes. Ja, jeg er i fucking gang. Skal jeg prøve at stemme? Den af. Hey, bjergene er herhen. Åh, Ja. okay. Jeg løber mod bjergene, så kan jeg sikkert også finde
Er du med? Ja, jeg er lige bag dig. Jeg skal se, om jeg kan finde en åben plads et eller andet sted. Vi skal spare lidt på det der løbeshit der. Ja. Hvorfor? Okay, så løber vi. Der døde jeg. Hvad? Jeg døde. Jeg har fundet en note. Ja. Ved du? Nej, jeg er lige her. Jeg har fundet en note, dreng. Så tag den. Godt. Hvorhen? Okay, er I ved bjergene? Ja, Jeg styrer lige, hvor jeg er. Bliv den. Hvor er bjergene, Hans? Kan du se dem? ja. Jeg kommer nu. Vi er ikke inde i bjerget endnu. Nej, jeg kommer nu. Kom til, så er den kæmpe foran mig. Hans, så stop med at løbe. Er han der? Det var en kold mandag aften. Han står inde i træ. Han står inde i træ. Det var en kold mand. Det var en kold mandag morgen. Jeg kan ikke løbe mere, Hans. Bjerget for at finde mine venner. Men der stod en pædofile varulv og stirrede på mig. Ja, det er Peter-ulve. Vent, Anton. Ikke løb. Wolf. Peter-ulve. Og jeg går... Det er sgu da pedobær i disguise. Jeg tror jeg... Nej, den jeg kigger på det. Okay, er du klar igen nu? Ja. Okay, jeg er ved bjergene lige om 2 sekunder. Jeg var gået fuldstændig... Ja, vi er bjergene. We are going in the mountains. In the mountains. Kan jeg så ikke løbe In ind? the mountains. Jeg kan da ikke løbe. Og bæres. Nej. Jeg kan se hans røde lys. Yep. Han laver. Jeg kunne også se. Yep. Fuck. Vi er inde i bjerget nu, mig og Okay, Anton. er I simpelthen inde i bjerget? Der er en note. Fuck, man. Nej. Bliv den. Ja, vi er Nej, Lige i midten. nej, han er ikke noget. Dreng. Fuck. Nej. Jeg kan se det lys. Er han bagved? Har du ham med? Ja. Det er dig, der blinker. Okay, 3, 2, 1, sluk lyset. Hvor er den henne? Han spawner lige bag ved dig. Wow! Jeg kan ikke se noget. No. Jeg døde. Nu er vi alle tre. sammen. Hvad er det for noget? han rapede os lige der. Jamen, jeg kunne se ham hver eneste tidspunkt. Jeg har ikke set ham. Jeez, dreng, jeg tror også, jeg skal have en pause med det her.